Næste øvelse er en udspænding for navevægget. Udgangsstillingen er let spredte ben, bøjet knæ og starter med at føre armene mod loftet, uden at skuldrene begynder at hæve sig. Så vi sænker lige skuldrene ned og tilbage. Let bøjet albueled og presser håndroden mod siderne og fingerspidserne peger ind mod ansigtet. Og stå og hold stillingen her og mærk den spænding, der sker i underarmen og ud til håndroden. Og efter et stykke tid, så sænker vi hænderne ned langs siden og fornemmer, hvordan det prikker og stikker i fingrene her, at blodet kommer til fingrene. Tager lige en mere. Hæver igen armene op her. Presser håndroden ud mod siden. Lad fingerspidserne pege mod ansigtet. Og så står vi i hænderne. På den måde er vi med til at mobilisere og strække navevægget. Og sænke hænderne.